alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der spiller vi ind på Hypixel igen, og vi spiller Team Skywars, ja, Skywars Team, eller hvad man kan sige. Og i dag har vi tænkt os at lave en No Weapon Challenge. Så det vil sige, at når vi lige har tømt alle kisterne, som er med her, så går vi op på toppen af vores hule, eller hvad man kalder det. Og så smider vi bare alt, hvad vi har på. Og så skal vi overleve uden. Ja. Men vi må jo godt bruge pickaxes og sådan noget, og æg, og snebolde, og lava og vand. Men vi må ikke bruge økser, sværd og buer og... Ja. Men jeg har ikke nogen pickaxe. Nej, men jeg har en. Så har vi et problem, men jeg har æg. Det har jeg også. Nej, du tog min æg? Nej, det var bygget. Nå, jeg skal lige drop mit sværd. Det har jeg gjort. Jeg har speed. Jeg har kun en hjelm. Hvad? Vil du have noget? Ja. Jeg har nok det her. Det er det der mit, der så overslår. Du får det der igen. Tak. Det er meget... Nu er en fuld gear. Hvorfor smider du chestplaten? Mening. Jeg er helt ny til det her. Ja. Og nu forresten, det er heller ikke inde på Hypixel igen. Bare fordi jeg optager nogen video. Okay. Jeg var... Men ja, vi kommer nok til sådan lægge nogle forskellige videoer ud og nogle forskellige challenges. Hey, hvorfor har han en bue deroppe før? Okay, det gik så ikke så godt det her. Nej. Jeg døde også lige. Men jeg tror vi prøver en gang til. Ja. Ja. Og jeg håber bare, at vi begge to får en pickaxe. Ja. Det håber jeg i hvert fald. Det bedste man kunne få, det var en eller anden poison elixir eller et eller andet. Så må man bare, når folk de kom til på en godt smide på dem. Jeg tror egentlig, jeg tager Kit Armorsmith. Armorsmith, der kan jeg gøre våbnet bedre. Altså, hvad disco. Okay. Der var et godt svær der. Nej. Jeg har fået en pickaxe. Det er ikke mere for en bue. Ja, den skal du så smide. Hvad? Du skal smide den. Jeg må ikke bruge buer. Nej, det er logisk. Men jeg har en til pickaxe til dig, hvis det er. Ja. Okay, vil du have den? Ja. Så. Tak. Luk alt det, vi ikke skal bruge. Luk, vi graver lidt hul her, så det kommer direkte ned i mappet. Nej, der er mange gode svær. Jeg fik 2 svær med sharpness 2. Men det var kun mit tal. Luk, smid de ting, vi ikke skal bruge dernede. Nej! Jeg øjnede jo okay, Malte, jeg kan følge dig og se, hvor du går hen. Jeg kan se, at der er nogen, der laver Armored Free Challenge. Det kunne vi også lave på et tidspunkt. Der vil bare være nogle gode træer her, der passer til vores skin. Ja. Det skal vi overveje. Vi overvejede faktisk først, at hed 3 gaming. Nej, 3 gaming gaming. Ja. Eller sådan noget. Eller 3 gaming. Ja, det er Fancy gaming, det synes jeg er meget sjovt. Det kommer nok ikke til at være verdens længste video, der kommer ud på den her kanal, bare lige så jeg ved. Kommer nok til at lave nogen, der længe. Jeg kan ikke sige den her lyd. Gider du godt dø? Nej, det gider jeg ikke. Kan vi godt gøre det her? Hvad? Hvad er et spørgsmål? Okay, du kan prøve, så bliver det sådan en halv stone challenge. Så kan jeg lige se, om der kommer nogen for dig. Hvor er du? Ja, du kan bare teleport til mig. Hold klik. Og så har vi den. Der står jeg. Han så mig ikke. Altså, det går da meget godt indtil videre. Hvad så gør jeg så i gang i? I torturerer vel ikke hinanden? Jeg står lige der. Okay, det er bare det. What? De kommer.
Det går forbi mig. Nej, men det vil gå så godt. Nej, det er godt. Hvis vi kan lave en Arma Stone Challenge video. Skal vi ikke det? Jo, men det her var Det er No sådan alt. Weapon Channels og No... Armor Challenge og Arma Stone Challenge. Det er 3 challenges i en. Man kan ikke sige no armor. Jo, for du har ikke noget armor på. Jamen, det har man heller ikke normalt, når man laver Arma Stone Challenge. Nej, men altså. Same. Same. Lad være med det der. Okay. Se hvor dine venner er. De er ikke mine venner, de er mine fjender. Nej, same. Hvad er der sket her? Yay, det er sjovt at flyve. Flagpounder. Jeg synes, jeg skal gennemføre det der nu. Højre klik. Og så bare teleport mig. Dagsmand. Dags. Hvor er de? Dags. Godt spørgsmål, jeg kan tjekke. Kan I finde den? Kills assist players left. Der er 3 player. Chest has been refilled. Er der nogen chest i nærheden af dig? Nej, men jeg gider ikke tage dem. Det kan da være, der er noget godt. Alligevel. Jeg kan umiddelbart ikke lige se dem. Jeg venter de har gravet sig ned i jorden eller et eller andet. Mærkeligt. Spøjs. Der er de. De er i den her hylde. Hvad er det, du kan? Du skal ikke finde dig til en te i en eller anden. Okay, de har fuldt enchanted. De har fuldt enchanted diamond gear. Okay, lige på den arm, der han har ikke en hjelm. Men de har fuldt enchanted. Også enchanted diasværm. Jeg kan ikke lige tjekke deres. Lad os bare sige det sådan her, du dør nok. Med mindre de ikke opdager mig nu. Nej, men så kommer den der enderdrage. Ja, og hvad hvis den ikke dræber mig? Og den dræber de 2. Var det, kan du ikke sende dem kisten her? Jamen, det gider jeg ikke. Men de kan ikke se dig. Tak. Ja. Men er det her træk på mig? Ja. Hvor er det nu? Du kan bare teleport mig. Nej, men jeg vil bare godt se, om du er nær ham. Du kan se, hvor mange meter jeg er væk. Ja, okay, du er der. Hvad laver du der? De plyndrer bare alle hytterne, eller hvad? Okay. Hvad er det, jeg synes, du skal bevæge dig lidt rundt? Ellers bliver det meget kedeligt at se den her video. Så det synes jeg, du skal. Jeg kan godt nok sige deres name tag. Nej, nu kommer de herover. Jeg ved, om de ser dig. Chest has been refilled. Okay, de er lige herovre. Drenge, kommer lige herover, I kan dræbe ham her. Nu er de meget tæt på mig. Lige der. What? Gik han lige forbi mig? Ja. Okay, det virker faktisk, det her. Han gik ind og tog den der chest. Han kan se direkte på mig. 3 minutes to go. Hvorfor? Hvad? De kan da godt se mig. Jamen, det kan de sammen, var det ikke? Vi springer ned og træner den. De er bare kun lave arme støvn. What? Har han set dig? Nej, han skyder. Hvad? Jeg tror, han skyder det nu. Nu kig lige. Hej, far. Jeg har fået en Minecraft-account. Nå, okay. Kan du se, at jeg spiller sammen? Men har han ikke gjort det? Hvorfor skal jeg næste? Hvad?
Ja, undskyld. Det er vildt, hvad han er gang i. Jeg tror også, han har opdaget dig. Jamen, hvorfor slår de mig så ihjel? Det var det også. Jeg tror også, han har opdaget dig. Ja. Du. Okay, ja. Nå, ja, jeg tror, det var det. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi I gerne så med på den her video. Jeg er også med. Nej, det er det ikke. Det er ikke mig. Nå ja. Ja, jeg vil sige, like og Hey, jeg vil også subscribe. lige være med. Jeg vil også være med. What? Hej. Stop. Hvad? Hvor er du henne? Nej, det er også lige meget. Det ser man nok i næste video. Bye bye. Bye.